Mørkt derinde. Oh my fucking god! Hvorfor jagter den mig? Jeg kan ikke løbe. Hjælp! Hjælp! Kom med! Oh my god! Her, under bordet! Oh. My bad. Finder du noget? Helt rigtigt. Der. Wow! Fuck, et chok-effekt. Au! Oh! Hvad fuck skete der? Jeg ved det ikke. Au. Nej, vi var med så pengene. What the fuck? Åh, Helvede. nej, ikke Fuck igen. sake, mand. Men så starter vi forfra nu, eller hvad? Det var fucking... Nej! Kom her! Kom her på sig! Og det er så meget sjovt. What the fuck? Bare se.